Nå, Kloppe far. Hvad så, Klopp? Ved du hvad? Vi snakkede faktisk her for nylig om Klopp han skulle fyres, hvis der vi streamede her for 14 dage siden og sådan noget, ikke? Skal Klopp fyres og så videre og så videre. Altså nu, og der sagde jeg jo, der sagde jeg tror faktisk, jeg sagde, at man er direkte idiot, hvis man synes, at Klopp han skal fyres. Det tror jeg egentlig, at jeg sagde. Men, altså, jeg må faktisk sige, at jeg faktisk sige, Gudas, at jeg synes, at Klopp han skal fyres nu. Ikke, det må jeg sige. Magien er forsvundet for Liverpool, og det var som jeg sagde, Liverpool har jo levet på den der, de har jo levet Liverpool på den der, at de har haft ligesom, at altså de har haft aksen der leverer igennem. Ikke? De har en i hver kæde der har leveret. Salah har leveret. Ikke? Fabinho har været et monster på midtbanen, og så har de haft Van Dijk. Så de har ligesom tre store gutter, man ligesom kan stole på i Liverpool. Ikke? De har ligesom haft aksen, ligesom det gamle Chelsea, ikke? Terry, Lampard, Drogba, tre store misser, så kan man selv sige hvor store er de, men altså hvem er bedst ud og så videre, bla bla, det er ligegyldigt, ikke? Men prøv at se det nu her. Salah, han er helt væk. Han har fået den store kontrakt, Salah, ikke? Han har fået den store kontrakt, Salah, og efter det, jamen, så er det normalt, at du er helt væk. Ligesom når du laver det store skifte, for eksempel en Hazard laver det store skifte, så er du helt væk. Du ved, ikke? Han skulle også være blevet i Chelsea. Han blev grådig, og han ville til noget større. Han ville til Real Madrid, ikke? Eller det er større Chelsea. Men forestil dig, hvis Hazard var blevet, du ved. Lukaku også hele tiden skifter, hvor græsset er grønnere. Pogba, du ved. Han var god første gang, han var i Juve. Så kom han tilbage til United. Det blev aldrig på toppen, og nu han så kommer tilbage til Juve, hvor han er skadet, hvor de gerne vil af mere om Juve, og Juve får trukket point, for eksempel, ikke? Græs er ikke altid grønne på den anden side. Vel, det er det ikke. Og ja, Salah, han har fået en stor kontrakt, mine damer og herrer, og så nu handler det om, at nu spiller han for pengene, og ikke for klubben, og ikke for lækkerheden mere, vel? Det er altså et problem, når man bliver grådet. Det er typisk, når man får en stor kontrakt, at man så kan man ikke mere. Det er typisk. Så de har ikke aksen mere, de har ikke Salah. Fabinho, Van Dijk, vel? Aksen med Salah, Fabinho, Van Dijk, vel? Man kunne også sige Henderson, men jeg vil sige, så er Fabinho vigtig, og Henderson, han er sådan lidt mere, han er fin op med Fabinho, han er lidt mere missekat, ikke? Den akse, den har de ikke mere, den er slut, ikke? Og da den akse ligesom fungerer, jamen så spiller Robertson pludselig godt, og så var Trent god offensiv, og så ligesom, det løftede hele holdet, ikke? Så havde man så på toppen, så havde man så en Firmino, som var god, så havde man så en Mané, som også var god og så videre. Og der er ikke noget tilbage nu på det her Liverpool-hold. Der er ingen tro på det. De har ingen spillere, som kan komme ind og gøre en forskel på bænken. Henderson, okay, Elliot. Altså, Elliot, han er ok, men altså, skal han bære holdet? En afdanket okseged. Han er fandme dårlig. Milner, han synger også på sidste vers, ikke? Og så en, som jeg kalder ham, en tissemis her, der er, altså, shit, man. De bliver nødt til at starte på en frisk i Liverpool. Altså, nu må han ud, mine damer her. Nu må han ud. Fordi at, det kan da godt være, at Liverpool kan få top 4. Det skal vi ikke afvise. Hvis de vinder kamp i hånden, så er det 32 point. Og så har de 8 point op. De har 32 point. Så har de 8 point op til Newcastle her på hvad hedder det, Pierre-pladsen. Så top 4 er det muligt, du ved. Det er det muligt for Liverpool. Det er det. Men de er meget langt fra mesterskabet nu, Liverpool, ikke? Og det var det, jeg sagde det jo sidste år. Jeg sagde jo, at det her Liverpool-hold var ikke i nærheden af City. Vel, du ved, de var ikke i nærheden af City sidste år. Det var, jeg sagde det så mange gange, at det er lækkert at få ret. Det er lækkert, at det man siger for 8 måneder siden, 9 måneder siden, 10 måneder siden. Det er lækkert, når man sidder og siger noget, og man så har ret i det, man siger. Du ved, ikke? Fordi du kan jo godt spille mere i mesterskabet, uden at være lige så godt som det andet hold. Det kan du jo sagtens jo, ikke? Du møder jo de små hold. Jo, du sidder og farmer mod de små hold, og så videre. De burde have også den nemmeste vej i Champions League, ikke? Jeg synes, at de bliver nødt til at fyre ham, Klopp. Jeg synes, at de skal måske ikke fyre ham, men lige så sige, nu skal vi prøve noget andet. Jeg synes, der er brug for noget nyt. Han sidder stadig fast i det samme system, med Klopp, og det er da også fint nok, men Han har jo ikke gutterne mere. Firmino, han er ved at være færdig, ikke? Han er ved at være færdig. Mané, hans absolut bedste spiller, er ved at være færdig. Hans midtbane, ikke? Henderson er åbenbart ikke inde. Fabinho er ikke inde. Trent har tabt sulten, ikke? Og så videre. Og Van Dijk,
er ikke urørlig mere. Han er skadet, og når han så kommer ind for Dijk, så er han ikke en gud mere, vel? Så jeg synes altså, mine damer og herrer, at det er tid til, at Liverpool skal prøve noget nyt. Starte på en frisk. Det må jeg sige. Hvem der så skal tage over, det ved jeg ikke. Der var også snart noget Gerrard, nu blev han så fyret i Villa Gerrard, så han er ligesom ikke så varm, vel? Så der altså Thomas Frank, du ved, Thomas Frank har sagt, at han forlader kun, hvis der kommer ind i store og støder. Det kunne være en mulighed. Altså, det ville kunne være en mulighed, Thomas Frank ville lave på. Det ville. Det han laver i Brentford, det er jo kæmpe stort. Ja. Så forestil dig, hvis han kommer ind i en større klub, ikke? Jeg synes, det er tid til at sige farvel til Klopp. Det synes jeg er tid til at sige farvel til Klopp. Han udtalte i går, Klopp. Jeg ved ikke, om vi har den hos Romano, men udtalte i går. Det var helt sygt, det her. Jeg ved ikke, om den står der her. Ja, den der. Den her, på standard Klopp. Den står hos Romano, på standard. Liverpool-situationen. Der er ingen undskyldning. Jeg kan ikke forklare det. Første 15 minutter var forfærdelige. Ja, det har brug for at blive ændret. Ja, jeg er ked af det. Ja, vi skal ændre det nu. Der er ikke nogen forklaring. Ændre det med det samme i næste game. Altså hold nu op. De kan ikke, altså. Ingenting, når du taber, men altså, du er så bagud, min dame, jeg er fucking tom med 0 og 2-0. Så før kampen er kommet i gang, så er det allerede slut. Før kampen er kommet i gang, så er det allerede slut for Liverpool. Altså, lad os se Liverpool her. Taber til Wolverhampton, taber til Brighton, 0-0 mod Chelsea. Vinder 1-0 over Wolverhampton i FA-Cuppen. Taber til Brighton, 2-2 mod Wolverhampton. Taber til Brentford, en lille sejr mod Leicester, 3-1 over Liverpool, eller Aston Villa, og det er jo ikke noget, man kan overbruge Rafa jo. Taber til City i Ligakoppen, vinder over Milan, taber til, det er friendless, okay, så det er ligegyldigt, vinder over Southampton, 0-0 mod Derby, snæver sejr over Liverpool, vinder over Napoli, okay. Taber til Leeds på hjemmebane. Vinder så over Ajax. Taber til Nottingham Forest. 1-0 over West Ham. Vinder så 1-0 over City. Okay, 7 over Rangers. Taber til Arsenal. Udgjort med Brighton. 4-1 til Napoli. 0-0 mod Everton. 9-0 over Bournemouth. Taber til United, det er rigtigt. Og her starter sæsonen. 2-2 mod Fulham. 1-1 mod Crystal Palace, taber til United. Altså, mine damer og herrer, det er Liverpool, det er så fuck, hvor det er til at lukke op og skide i. Vi snakker altså om holdet, som skulle være første udfordrer til Manchester City. Jeg tror, at de vil have godt af at skifte Klopp ud her. Jeg tror ikke, de gør det, men jeg vil sige, det vil give mening. Det vil give mening at skifte Klopp ud her. Det vil give mening nu. Klopp skal nok få et stort job. Det er selvfølgelig, skal han til det. Men de gamle gutter er jo væk i Liverpool. Dem han kunne stole på. Han kunne stole på i Van Dijk, der havde han noget monsterhed. Og så hævde han ligesom hele forsvaret op. Men når Van Dijk, jeg sagde det, at hvis han Dijk han røver ud, så går det helt. Salah har mistet magien. Og det her, det er en alibi midtbane. Altså, jeg ved ikke, hvem det er. Og så der har de altså Darwin Nusses på toppen. Ikke, og så er det en gang på, han skal jo spille på toppen. Altså, vi så ham jo under VM, hvor altså, kan han ikke spille på toppen? Hvorfor skal han være ude? Så kan han jo købt ham jo, fordi så altså, kan han også spille venstre kant jo. Ja, ikke fordi, at de har, hvad hedder det, Dias ude. Men altså, mine damer og herrer, Liverpools venstre kant, den er altså ikke eksisterende. Ikke? Sidste sæson, der var der Mané og Luis Dias, der kunne hygge på venstre kanten. Og så rykker man så nu af Mané over på højre, hvis Sarajan ikke spillede og sådan noget der. Altså, den er der jo ikke mere jo. Altså. Du ved, du kan ikke forvente, at en mand fra PSV og en fucking givet ham fra Benfica, de pludselig skal ind og støde Liverpool. Der er sygdom på hele holdet, ved. Altså, der er sygdom på hele holdet. Nu har Klopp også været i Liverpool længe, så må det ikke, at det er tid til andet. Jeg synes, man skal fyre ham for at få en ny energi
en ny energi ind, og det kan også godt være, at man ikke kan fortsætte med at spille på den samme måde jo. Det skal Klopp jo også se. Du ved, vil de videre med at spille med den samme måde, nu har de fået nogle andre typer ind. Gakpo er jo ikke en Mané, jo vel. Og der er Vinicius. Han er jo ikke Firmino. Firmino, han er jo ikke... Altså, Vinicius, han er jo nieren. Han er nier jo. Ikke Firmino, han trækker ned i banen og drikker kaffe og spiller lækkert. Ja, jeg tror altså ikke, uden at vide det, så tror jeg altså ikke, at David Nusses, han er lige så god i spillet, og lige så lækker som en Firmino, som kan en hel masse andre ting. David Nusses, han er mere bare, du ved ikke, han er mere bare tung ud af munden, og så bare Nusses, du ved ikke. Altså, jeg har svært ved at se fremtiden på det hold der, Liverpool-holdet, det har jeg svært ved at se. Det har jeg svært ved. Det ser kogt ud, jeg ved ikke, altså. En ny træner, som spiller på en anden måde. Altså, det ser ud som om, at Klopp han bliver ved med at spille på præcis den samme måde. Og det, ja, det virker kogt, kan man sige. Jeg synes fyr Klopp og ligesom start på en frisk rejse. Altså, hvor lang tid har han været der, Klopp? Altså, hvor lang tid har han været der? Altså, Jürgen, ikke? Ikke? Jürgen? Nej. Jürgen, altså lad os lige se Jürgen her. Prøv at se Jürgen, ikke? Hvad så Jürgen, ikke? Jürgen-missen, ikke? Nå, okay, siden 2005. Den har været der, ikke? Så nu er vi altså 8. år nu, ikke? Agtigt, ikke? Positioner, striker og right back. Han angriber og right back, okay. Nå, men altså, men ligegyldigt, jeg synes at Klopp, han skal sige tak for kaffe. Det er jo helt forfærdeligt, det her jo. Altså, det er jo helt sindssygt jo. Altså, det er jo bindende galt, ligesom med Chelsea. Det er bindende galt, ikke? Forskellen er, at Chelsea, de Liverpool køber ikke lige så meget som Chelsea. De køber da en gang på uren, der er med Nusses. Chelsea er lidt vildere. Du kigger på det hold, altså, du kigger på det Liverpool fans, du må få fucking bræk fornemmelse, når du kigger på det hold her. At, du ved, med United, der har man hele tiden vidst, United? Nå, men hvad skal man, for at det bliver bedre? Nå, okay, nu skal Maguire ud. McTominay, han skal til helvede. Du ved, ikke? Det der har man hele tiden vidst, du ved, ikke? Og her har hele tiden vidst, hvor nemt det var, United. Altså, det er så nemt, du ved, ikke? Ud med Maguire, ud med McTominay og så videre. Køb en defensiv midtbanespiller. Kom i gang, du ved, ikke? Det har Ten Hag gjort, og nu kører de igen. Så blomster holdet op, ikke? Når man ligesom ikke har Maguire, som skal... hvad fucking anfører og så videre. Du ved, det har jeg sagt det hele tiden, nu er Rashford kommet i gang, og nu scorer han efter behag i Rashford, ikke? Hvad er quick fixet her? For de har ikke den der helt åbenlyse sygdom, som der er i United, hvor alle kan se, at Maguire har fandme til grin. Det kan ikke være rigtigt, at der en mand, der aldrig har vundet en skid, skal stå og lære Ronaldo og de andre gutter her i der. Altså mig, der er anførbærer. Det er mig, der er the main man. Hvad er quick fixet her? Han prøver ligesom at få Gakpo ind i stedet for Mané. Der var David Nusses og en afdanket Salah. Hvad så med Salah? Er Salah færdig? Ja, det er han nok. Han kommer nok ikke aldrig til at ramme det niveau, han havde. Men du sætter stadig en Milner ind. Det fatter ikke noget. Jeg fatter ikke noget af. Jeg kan ikke forstå, hvorfor har... Altså, Ox. Altså, han skiftede fra Arsenal for lang tid siden. Hvem fanden... Altså, hvad sker der dog? Du ved, ikke? Ej, hvor det dårligt, Liverpool hold. Ej, det er helt vanvittigt. Og Liverpool skal møde lige om lidt, mine damer her. De skal altså møde lige om lidt, mine damer her. Det er altså, undskyld, jeg siger det. Det er Real Madrid nu. Det er lige om lidt. Det er om fucking 16 dage. Skal de møde Real Madrid. Ikke? Næste to kampe for Liverpool, der er det Everton, som har fået ny energi med Dyson-missen, som angriber, ikke? Sean Dyson, eller hvad han hedder, ikke? Som lige vandt over Arsenal. Der skal så have Liverpool drivet der, ikke? Mod Everton, og så er det Newcastle, som ligger der 4. Og så er det Real Madrid, og så er det Crystal Palace ude. Og så er det United. Ikke? Så er der Bournemouth, og så Real Madrid. Det er jo okay, det kan blive meget. Og så City. Og så Arsenal. Og når du kigger på de her kampe her, så bliver det jo ikke bedre for Liverpool. Så... det kan da godt være, at ligger nummer 8, men altså, det kan godt blive rigtig grimt med Liverpool, det her. Jeg synes, at du skal fyre Klopp. Måske ikke lige nu, men til sommer, så skal du fyre Klopp.
og så fucking prøv noget nyt. Altså, det er jo lækkert at have den samme træner længe. Og ja, Klopp har gjort det godt i Liverpool. Men kan Klopp vinde det her? Det her hold til et nyt mesterskabshold, det virker meget tvivlsomt. Hans gutter er væk. Van Dijk har spillet hele tiden. Han er skadet nu. Han har ikke nogen... Trent han kan jo kun spille, hvis han har Van Dijk's sikkerhed ved siden af, så kan han gå frem med banen, ikke? Hvor Fabinho henne? Fabinho er der ikke mere. Hvor Mané henne? Hvor Firmino henne? Det er jo ikke det Liverpool-hold, som vi så udfordre City. Det er ikke det Liverpool-hold. Det er Liverpool-hold. Det er røvtur. Det er lort, det her Liverpool-hold. Det er pissehammerende elendigt. Og hvis du er elendig, så får du den med muffekanten. Og så er det Premier League. Så er det midt i tabellen. Nu rykker de jo ikke ned. Så dårlige er de trods alt, ikke vel? Men vi holdt op ved at vinde 4 titler sidste år. Og jeg fucking sagde det, at hvis Van Dijk sidder og bliver skadet, så kommer det til at gå helt galt for Liverpool. Så ja, jeg synes, man skal fyre Klopp, og så få en mand ind, som kan måske lave et nyt Liverpool. Og så et nyt Liverpool, det er, så må man så måske sige farvel til mesterskabet. Når man kommer med skabet i en arm på 30 år, så roligt nu. Og så må man altså, så må man prøve at se, om man kan få Liverpool tilbage i top 4. Men top 4 bliver ikke nemt. Nu kommer Newcastle lige pludselig ind. Bup. Nu kommer de ind, du ved ikke. Hov, Arsenal er vågnet op. Det bliver ikke nemt, du ved vel. United er lige pludselig, jeg har lige pludselig fået en rigtig mand. Så tak for det, det var da godt, ikke? Og United får også nogle nye ejer. Der kommer også nogle nye ejer i Liverpool og så videre. En ny mand i Liverpool. Det må være vejen frem. Jeg tror ikke, at Klopp han kan vinde det her til noget, som vil være acceptabelt. Liverpool-fasen har jo vendet sig til, at nu spiller man mere om tingene. Det tror jeg altså ikke, at Klopp han kan. Det virker, indkøbende Gakpo virker som en jernvedning. Jeg kan ikke forstå det. Du har selvfølgelig en Luis Díaz, der er skadet, men du har altså købt Gakpo her, fordi Díaz han er skadet. Det er fandme dumt at gøre det. Ikke? Det er fandme dumt at købe sådan ind, du ved ikke. Det er jo ikke sådan, man køber ind. Ja. Man køber bare fordi en er skadet. Så køber man selvfølgelig ind, men man skal købe den rigtige. Det virker ikke til det rigtige. Spiller Cavallo ikke også her nogle gange? Gør han ikke det? Du har mistet altså 2 ud af 3 op i toppen, som var Mané, Firmino og Salah. Og nu har du altså Darwin Nunez, ikke, og Gakpo, som er han nok bedre op på toppen, ikke? Altså det sejler for Klopp, og du kommer altså bagud 2-0. Kampen lige går i gang mod et Wolverhampton hold, hvad. Og man ikke, og når man kigger på Liverpool, jeg så sådan, nu skal Liverpool i gang med at spille, så sådan lidt. Nå. Eller de spiller i morgen, nå, og Wolverhampton, det bliver, de taber sikkert. Det var ligesom der Chelsea mødte Fulham her for nogle dage siden, ikke? Nå, det Chelsea, de er jo helt væk, så vi vidste godt, at de ikke vil vinde, ikke? Det vidste vi godt, det ved jeg. Det vidste vi godt. Chelsea her, det var fredag. Så ja, jeg synes, at man skal fyre Klopp, og så starte på en frisk. Det virker til, at han prøver at spille med nogle spillere, som altså ikke er den type, som han havde før. Vel? Firmino blev heller ikke udtaget til for eksempel VM. Vel? Han er ikke god nok mere, du ved vel. De vil hellere have en Richarlison på toppen, du ved ikke. De er ved at være færdige i Liverpool, det er de, ikke? Nu er det rigtige Liverpool-hold, der er tilbage, de vandt en masse titler for mange år siden, men det her, det er det Liverpool-hold, som vi kender for de sidste rigtig mange år. Udover de sidste 4-5 år her, hvor de har været gode i Liverpool, så er det her, det er det rigtige Liverpool-hold, som vi har set på Kibernes startopstilling. Det har været det her Liverpool-hold, hvor de havde Gerrard i gamle dage, hvor de havde et middelmåde hold, så havde de engang imellem en Suarez og en Torres osv., som fik holdet til at connecte lidt med det her, med damer og herrer. De selvslående Liverpool er på vej
De er på vej, Liverpool. De er på vej tilbage til de gamle tider med Liverpool, fordi at der er ikke noget af dem her, hvor du tænker, okay, de kommer i gang. Du ved, når de her kommer i gang, så bliver det varmt. I Chelsea, der har man måske en forestilling om, at de på et tidspunkt, de nye indkøb, Mudryk, Enzo og hvad de der sidder, på et tidspunkt kan det godt være, at de kommer i gang. Det kan det godt være i Chelsea. Men Chelsea, de skal altså sælge ham. Det første, de skal i Chelsea, der de skal have et skrevet, så skal de sige, hvordan være, okay. Men altså, nu kan de ikke købe nyt noget af Havertz. Havertz, han lever jo højt på, at han har scoret det der fucking mål i Champions League-finalen. Han har scoret en fucking kasse. Det er det eneste, han lever højt på i Chelsea. Han er pisse ham, men han er ikke en angriber. Jeg ved ikke, hvad han er, man skal vide om fucking skraldsmanden. Det er jo det, Havertz, han lever på, at score finalemålet. Ikke mod City for halvandet år siden i Champions League. Du ved, det er jo det, Havertz, han lever på. Han kan ikke en skid andet. Selv Timo Werner. Fucking bedre at have Werner på toppen, end at have Havertz. Han er pisse dårlig. Den dårligste angriber i hele Premier League. Han er ikke en angriber, jo. Hold nu op. Jeg ved ikke, hvor han skal spille ham. Han skal være 10 eller hvad han skal. Du ved. Tilbage til Bundesliga med ham. Du ved ikke. Han er pisse dårlig. Det vil jeg sige, det er ligesom, hvis man kan få ham ud til at starte med, så er det i hvert fald en god start i Chelsea, ikke? Så ja, fyr Klopp, Beppe. Og så spil på en anden måde, fordi han kan jo ikke spille på den samme måde med de her elendige spillere, Nunes og Gakpo. Gakpo er jo ikke en fucking Mané, vel? Det er han jo ikke, vel? Og ja, man var desperat af at forlænge med Salah. Det havde nok været bedre, man havde solgt Salah til Real Madrid eller et eller andet sted hen, og så havde man købt en ung, sulten højrekant. Hvem det så skal være, det kan jeg så ikke lige fortælle. De kigger jo også på Anthony, ikke? Liverpool, det kan jeg huske, at det havde været det rigtige. Behold Mané, og så sælge Salah havde været det rigtige. Så fordi Salah, han var ligesom blevet groet, du ved ikke, om Mané, han tjente ikke en skid i Liverpool, uden at give Mané en bedre kontrakt, uden at man skulle gå fuldstændig amok. Det havde været bedre, og så sige farvel til Salah. Man solgte jo Mané, altså for en slik til Bayern. Man kunne have solgt Salah efter det sidste sæson, hvor han havde, du ved ikke, en glimrende sæson, så kunne man have solgt ham, bup, til et eller andet lort. PSG. PSG, Real Madrid, et eller andet lort, kunne man have solgt til. Whatever, hvad ved jeg. Der skal nok være nogen derude, der vågner op, ikke? Der gerne vil have ham, ikke? Fyr Klopp. Og så må man spille på en anden måde, ikke? Eventuelt en Thomas Frank kunne være meget spændende. Kunne være meget sjovt, ikke? Lad os se, hvad der sker, men det er lige på højre. Det er lige til at lukke op og skide. Hold kæft for dårligt, ikke? Hey.